Nu er det sådan, at min gode meddirigent herovre, han har taget den store regnemaskine med, og han har regnet sig frem til, at ud over dem, I kan se op på tavlen nu, så får Bent Hansen også 3 minutter, og efter det, så går vi over til at have 2 minutters taletid. Så nu er I altså advaret, så I har god tid til at forkorte jeres taler. Flemming Møller Mortensen må gerne komme i nærheden, og så giver vi ordet til Bjarne Corydon for et særligt indlæg, som altså varer lidt mere end 3 minutter. Tak for det. Kære kongres og kære Helle, tak for en virkelig god beretning. Jeg ved ikke med jer, men jeg synes, den var typisk for din måde at løse opgaven på. Du er formand for alle socialdemokrater i det her lokale, og du er statsminister for hele Danmark. Du bærer et helt enormt ansvar. Du er aldrig nogensinde bange for at løfte, og det kan man godt høre, når du taler. Men når nu din kongresberetning var positiv og optimistisk og konkret og rettet mod løsninger, ja, så må vi andre jo levere en smule folkeoplysning om alternativerne til den politik, der nu faktisk er ved at begynde at virke. Og der kommer jeg så naturligt ind i billedet, for jeg har en række funktioner i vores parti for øjeblikket. Jeg er finansminister i din regering. Jeg har en forholdsvis bred ryg, og jeg står til rådighed, som den, man kan skille ud på, hvis man synes, ansvarligheden går for vidt. Og så er jeg landets førende ekspert i partiets Venstres politiske dobbeltspil. Jeg er nok den politiker i Folketinget, der de sidste 2 år, efter at Venstre kom i opposition, har tilbragt flest timer i et forhandlingslokale med deres ledende politikere. Og det må være derfor, nogen kalder mig Blå Bjarne. Jeg ved ikke, hvor pokker det er, der skulle være. Og jeg respekterer fuldstændig min modpart. Jeg kvitterer for, det synes jeg også, vi skal gøre her i dag, for at vi har kunne lave mange gode, brede, balancerede aftaler. Det kunne man ikke før regeringsskiftet. Vi har lavet aftaler om hjælp til de virksomheder, der slås med resten af verden om at skabe vækst og arbejdspladser. Det betyder, at siden vi overtog regeringsansvaret, så er der gjort en større indsats for at skabe private arbejdspladser end nogensinde i de 10 år, hvor de borgerlige agerede alene med Dansk Folkeparti. Vi har lavet aftaler om en hjælpende hånd til de mange almindelige lønmodtagere, der holder igen på deres lønninger for at hjælpe landet ud af krisen. Og det betyder, at det siden vi overtog regeringsansvaret bedre kan betale sig at arbejde for almindelige lønmodtagere, end nogensinde i de 10 år, hvor de borgerlige regerede alene med Dansk Folkeparti. Og vi har lavet en aftale om en bedre folkeskole for alle børn. Og det betyder, at almindelige danskers almindelige børn vil få en bedre chance for at klare sig i tilværelsen, end nogensinde i de 10 år, hvor de borgerlige regerede alene med Dansk Folkeparti. Tak for det. Jeg fornemmer bare, at de venstrefolk, jeg kender så utroligt godt, har brug for en form for hjælp. De siger meget nødigt noget konkret om deres planer, og de siger slet ikke noget om konsekvenserne af deres planer, når de taler med medierne og også med vælgerne. Men over hos mig i Finansministeriet, når døren er lukket og papirerne kommer på bordet, ja, så ser man jo tydeligt de forskelle, der helst ikke skal frem i lyset. Så ser man, at hvis det stod til venstre, så har vi også givet selskabsskattelettelser til bankerne og til olieselskaberne i Nordsøen. Så ser man, at hvis det står til venstre, så bruger vi hellere pengene på en lavere arveafgift end på lavere omkostninger i produktionsvirksomhederne. Så ser man, at hvis det står til venstre, så skal vi ikke investere 28,5 milliarder kroner i lynhurtige togforbindelser, fordi det er vigtigere, at nogle få olieselskaber fortsat kan få lov til at betale mindre i skat end Mærsk. Og jeg har det sådan, at jeg synes, det forpligter personligt at sidde inde med så mange og så detaljerede oplysninger om et andet parti. Og derfor har jeg glædet mig til i dag, altså den her tale, fordi jeg må indrømme, at jeg virkelig stussede, da Venstres formand forleden løftede sløret for sin helt nye vision om, at skattelettelser, det bør være noget, man først og fremmest giver til almindelige lønmodtagere. Han sagde følgende: hvis jeg skal prioritere, så er der ingen tvivl om, at jeg hellere vil lette i bunden. Og det synes jeg er spændende,
Det lyder vel egentlig sådan meget godt og helt rimeligt. Det er ligefrem noget, man selv kunne have fundet på i et ubevogtet øjeblik. Men det er jo også totalt uforpligtende, det er totalt ukonkret, det er totalt ufinansieret, og det er totalt ude af trit med den faktiske skattepolitik, Venstre har ført. Og det ved jeg. For jeg har faktisk forhandlet med Venstre og Lars Løkke om netop almindelige lønmodtageres skatteforhold. Det var dengang turen gik til Rio, som nogen måske husker. Men de kom jo hjem igen. Og den skattereform, vi endte med at aftale, den letter skatten for almindelige LO-medlemmer i Danmark. Og det er blandt andet derfor, at det ikke bliver dyrere at være dansker under en socialdemokratisk ledet regering. Men at den almindelige dansk LO-familie, som man kalder det, tværtimod får lidt mere luft i økonomien, et klap på skulderen og fast grund under fødderne i krisetider. Sådan var det forslag, vi lagde frem. Og sådan var det resultat, vi endte med at blive enige om. Men da Venstre blev presset til at fremlægge deres konkrete ønsker i forhandlingerne, så regnede vi jo på tallene i Finansministeriet. Vi regnede på virkningen af henholdsvis Venstres og regeringens forslag for forskellige befolkningsgrupper. Vi regnede på rigtige politiske forskelle uden omsvøb. Og hvis der skulle være nogen som helst troværdighed om det Venstres formand nu siger, så skulle man vel dengang have foreslået ændringer, som øgede gevinsten for almindelige LO-medlemmer. Og jeg synes bare lige, vi skal se på tallene. Det er synd, hvis de går i glemmebogen, og Venstre har ikke selv fremlagt dem for nylig. De er heroppe. Det er nemt at følge med. Se, det er realiteterne om Venstres politik sat over for det, regeringen havde foreslået. Det er et meget klart minus for almindelige lønmodtagere, godt 1.000 kroner mindre, end regeringen foreslog. Og det er et overvældende stort plus for dem, der i forvejen har mest. Godt 24.000 kroner mere, end regeringen foreslog. På bekostning af de almindelige lønmodtagere, vi ønsker til gode sag. Se, sådan blev det så ikke. For i Finansministeriet så er det for tiden en socialdemokrat, der sidder for bordenden, og der er forskel på rød og blå økonomisk politik, selvom vi er klar til at lave kompromiser. Det er præcis 15 måneder siden, vi blev præsenteret for det forslag, og nu vil Venstre så gerne gøre noget for almindelige lønmodtagere. Det synes jeg ikke bare er zigzag-kurs, det synes jeg er falsk varebetegnelse. Så vidt forskellen på dem og os i skattepolitikken. Den er vigtig. Det er godt at få det klart belyst. Men Venstres formand sagde jo ved samme lejlighed også noget mere grundlæggende om sit partis idéer. Han sagde, at målt over for de idealer, han tror på, det kompas, han pejler efter, så betegnede han Danmark som Nordens syge mand. Det er altså et samfund på vej ned, må man forstå, med sådan et sæt af værdier, der ikke kan overleve konkurrencepresset udefra. Og der synes jeg, vandene skiller endnu mere grundlæggende, end når det gælder skattepolitikken. For hvis der er et budskab, vi her i dag fra den her talerstol skal gentage igen og igen, så er det, at der ikke er noget som helst sygt ved Danmark. Så er det, at Venstre og de partier, det vil give Venstre regeringsmagten, skal holde op med at tale Danmark ned. For det er rigtigt, at vi har økonomiske problemer. Vi overtog en økonomi med store offentlige underskud, med stigende arbejdsløshed, en konkurrenceevne, der var kraftigt forringet, med en produktivitetsvækst, der haltede langt bagefter de lande, vi var op imod. Og når Venstres formand gerne vil tale om de problemer, så er det måske mest reelt, at man lige minder folk om, at han selv var indenrigs, og så finans, og så statsminister, mens det gik galt. Og ja, som I også godt ved, så mener jeg, at vi er under pres udefra. Vi kommer i al den fremtid, jeg kan overskue til at konkurrere med hele resten af verden om vækst, om velstand, om arbejdspladser og velfærd. Og jeg mener, at vi som samfund og fællesskab skal gennemføre de forandringer, der sætter os i stand til at vinde den kamp. Også når det er svært. Også når det er upopulært. For det er altid almindelige mennesker og dem, der har mindst, der betaler prisen, hvis politikerne ikke løfter deres ansvar.
Men vi lever i et godt land. Vi har et flittigt folk med sunde, solidariske værdier, og vi har valgt at klare os i kraft af et stærkt fællesskab, hvor målet er, at alle skal have lige muligheder. Vi lever i et velfærdssamfund, og den idé, den er hverken syg eller svag i forhold til de lande, vi konkurrerer med. Den er løsningen på vores problemer, og vores opgave er det, som altid er bygget videre på den. Jeg mener ikke, der er nogen grund til at være pessimist i den forbindelse. Jeg mener, der er god grund til at tro på Danmark. Jeg mener, der er god grund til at overtage Obamas gamle slogan og sige, yes, we can, til alle de lande, vi konkurrerer med. Vi kan klare os, ikke bare lige så godt, men bedre end dem, hvis vi holder fast i det, vi tror på, og gør, hvad der skal til for at få det til at virke i praksis. Hvis vi prioriterer så hårdt, at der er råd til at investere i mennesker, og hvis vi udvikler et moderne velfærdssamfund, der har svar på moderne udfordringer. Jeg tror kun, det er Socialdemokratiet, der kan løse den opgave. Og hvis vi holder ved, hvis vi holder sammen, så skal det nok lykkes en gang til. Tak for ordet, og kan I have en god kongres.